Sayed Ahmed Özkan fra Socialdemokraterne er netop blevet valgt som ny viceborgmester i Ishøj Kommune. Det skete på byrådsmødet tirsdag den 4. oktober. Men hvilken rolle har en viceborgmester egentlig? Viceborgmesteren har ikke nogen funktioner sådan i dagligdagen. Han træder til den dag, hvor borgmesteren ikke kan passe sit værv. Det kunne være vindt med ferie eller sygdom. Så er det viceborgmesteren, der tager over og passer kommunens opgaver i den periode. Og jeg skal spørge, om der er flere spørgsmål? I dagligdagen, der kunne det være en vielse for eksempel. Det kan også være et brev, der skal skrives under, eller det kan være et møde, der skal holdes. Så det er ikke noget stort værv, kan man sige, men det er vigtigt at have en, der kan træde til den der, hvor borgmesteren er, ja, som sagt, får en eller anden form for forfald. Er der så prestige i rollen som viceborgmester? Ja, det er klart, det er der jo. Borgmesteren er jo byens første mand. Og det at kunne træde til, når byens første mand ikke kan være der, er der selvfølgelig noget prestige i og en myndighed i den periode, hvor det så kan være. Men hvorfor har man valgt at skifte viceborgmester netop nu? Jamen, det indgik i aftalen, da A og F konstituerede sig til efter sidste valg, at Bilal skulle have den ene periode, og så skulle A-gruppen kunne vælge til den næste halvdel af perioden, og det var så sejt, man valgte her for et par dage siden. Bilal var også stillet op til folketingsvalget, nu blev han ikke valgt, men hvis han var blevet valgt, så havde det jo været naturligt, at han selvfølgelig så trådte fra her i byen, og det var de tanker, der lå dengang, man indgik aftalen. Jeg vil selvfølgelig stræbe på at yde min bedste for at bestride det her post. Og til slut, der vil jeg gerne sige tak til Bilal, og tak for et godt samarbejde fra SF.